små når man bliver stor og berømt og får succes. Det glæder jeg mig til. Alle vi fra Parmagade kommer i de fine blade med små bikinier på. Der kan man se at stå sådan og sådan. Mændenes øjne bliver så glade når de ser os stå og bade. De vender pigerne på fotografierne sådan og sådan. Andre piger må slide dagen lang bag en disk, mens de tænker vi er hverken fugl eller fisk. De ønsker at de også havde det vi har i Parmagade, men de må give for tabt, for de er jo ikke skabt sådan og sådan. Når jeg bliver Miss Univers, flyver jeg kun iført nærts over til Los Angeles. Og der står Warner Bros. Og råber. Der er jo en fra Parmagade, det er vel nok en smart krystalle. Så engagerer de mig, så fotograferer de mig sådan og sådan. Jeg får vin og chokolade fra den franske ambassade. Og Marlon Brando siger, kom on og kys mig, de er sådan og sådan. Jeg må prøve alt, og så er drømmen forbi. Så bliver jeg sendt hjem som prøve, uden værdi. Hjem igen og sælge blade, hvor der står om Parmagade. Og konkurrencerne, og alle chancerne, for filmmodellerne, og luftkastellerne, og hvad man ellers får af guld og gylden sol, når man er en lille parmavion. Politiet er dernede for at hente Erik. Hva? Du må advare ham. Nej, ind igen, ellers kommer vi ikke videre.